Vi fortsætter lidt med at se på forskellige opgavetyper i forbindelse med den anden tænkende aktivitet. Og det vi er nået til nu, det er primtalsfaktorisering, hvor vi bliver spurgt om, jamen, hvilke primtal skal gange sammen for at give 91. Og der må man jo starte med at se, om man kan finde nogle tal, der ser ud til at gå op i 91. Og prøver man af med 2. Så er det ikke et lige tal, så den virker ikke. 3. Ser man på tværsummen af det her tal, altså 9 plus 1, så er det 10. 3 går ikke over med tværsummen, altså vil 3 heller ikke gå op i tallet selv, så den kan heller ikke bruges. Så kan vi tjekke med 5. Tallet slutter ikke på 0 eller 5, så kan 5 ikke gå op i den. Så er vi nået til 7. Og 7, der findes der ikke sådan nogle pæne regler for, om ting går op eller ej, så det bliver vi faktisk nødt til at prøve af, så vi siger 7. Delt med 91. Det kan vi gøre på den første plads, så er der 21. Det er 3 gange, så 7 går op 13 gange. Så det vi er nået frem til nu, det er at 91 er det samme som 7 gange 13. 7 er et primtal, 13 er et primtal, altså kan vi ikke komme længere med den her opdeling i deltal. Så kan vi prøve at gøre det samme her med 37. Og igen, vi kan prøve med 2. 37 er ikke lige, så det kan ikke være den. 3 kan heller ikke lade sig gøre. 3 plus 7, det er 10. 3 går ikke op i 10, så 3 går heller ikke op i 37, så er vi 5. Af samme grund som før, med at 37 hverken slutter på 0 eller 5, så har vi 7. Og vi kan godt prøve at se, om den går op, men det giver egentlig ikke mening at fortsætte længere end det her for. 7 gange 5, det er 35. Og så har vi en rest på 2, og det kan vi ikke rigtig gøre noget ved. Og grunden til, at det ikke giver mening at køre længere, det er, at 7 gange 7, altså det mindste, vi kan forestille os, eller den her størrelse, det er 49, hvilket er større end 37, så hvis der er nogle tal, der ganger sammen, skal give 37, så er der mindst et af de her primtal, der skal være med, og det er der ikke. Så 37 er et primtal i sig selv, og så kan den ikke splittes op i mindre bidder eller mindre primtal på den her måde. Det er faktisk også det samme tilfælde her med 13. At det er også et primtal, så den kan vi heller ikke splitte op. Godt. Så. Det her primtalsfaktorisering var lidt en form for opvarmning til den næste opgave, hvor man skal prøve at tage nogle udtryk og så skrive det op som i på faktoriseret form, altså hvor det er let at aflæse, hvad rødderne er af polynomet. Men lad os lige prøve at se nærmere på det. Vi har et udtryk på den her form, og vi vil så gerne have skrevet det op som et eller andet x minus en eller anden værdi, vi ikke kender, gange x minus en eller anden værdi, som vi heller ikke kender. Og det skal vi så gerne finde ud af. Hvis vi lige havde skrevet a og b på de her to pladser i stedet for, så kunne vi beregne værdien af det her udtryk. Den har så været x i anden. De to x'er bliver ganget sammen. Så noget med plus a gange b, eller egentlig minus a gange minus b. Så det bliver a gange b. Og så har vi så minus a plus b. Hvis vi lige har skrevet plus her i stedet for, så er der stået plus her, så skal vi have et gang et x på. Og det betyder, at hvis vi kan skrive noget på den her form, så det tal, der står tilbage, altså minus 36 i det her tilfælde, det skal være produktet af de to tal, a og b. Og det, der står foran x, det skal være summen af de to tal. Så 36, det kan laves som 4 gange 9, og eller minus 36, det er noget med minus, og så enten 4 eller minus 9, og så gange den anden størrelse. Og så skal vi finde ud af, hvordan vi vælger det sådan, at hvis vi lægger de to sammen, giver minus 5. Så 4 og minus 9 er et godt bud til det. Vi kan lige prøve den af, så hvis vi siger x, har vi plus 4,
og x minus 9. Så kan jeg prøve at regne værdien af det her udtryk ud. Vi har x i anden. Vi har x gange minus 9, så det bliver minus 9x. Vi har 4 gange x, så det er plus 4x. Og vi har 4 gange minus 9, så det er minus 36. Så har vi de to størrelser her lægger sammen, så får vi minus 5x. Og det er det udtryk, vi startede med. Så nu har vi fået splittet den her op. Det er noget med x plus 4 gange med x minus 9. Godt. Vi kan prøve at gøre det her på samme måde igen. Vi skal lige lægge mærke til, at alle koefficienterne, altså alle de tal, vi taster ind, det skal være heltal eller integers. Så vi kan prøve at se, jamen, hvordan kan vi få to tal gange sammen, der giver 9. Der har vi 1 gange 9 som den ene mulighed, og vi har 3 gange 3 som den anden mulighed. Det vi også får at vide, det er, at minus 8 skal være det samme som de her to tal trukket fra hinanden. Og der passer vi først i den her kategori, så vi kan prøve at tjekke, hvordan det er med minus 9 plus 1. Det er de her minus 8, som vi gerne vil have herop. Så lad os prøve at indsætte det og se, om det passer. Det er noget med x i anden. Minus 9. Og så x plus 1. Undskyld, der skal ikke stå i anden herop. Så det fjerner vi lige. Så har vi x gange x. X i anden. Vi har x gange 1 plus 1x. Så har vi minus 9 gange x. Og minus 9x. Minus 9 gange 1, så det er minus 9. De to størrelser her, det giver minus 8x, og så er vi over på det udtryk, vi gerne vil have. Så x minus 9, og x plus 1. Godt. Så det er lige et par eksempler på, hvordan man kan gå til den her opgave. Godt. Vi prøver at tage den næste. Her bliver udtrykkene lidt mere besværlige, men det er på mange måder de samme idéer, man skal tage fat i. Vi skal dog starte et lidt andet sted med først og se, om der er noget, der går ind i alle de her størrelser, som vi kan hive med ud. Og der kan jeg lægge mærke til, at der står noget med x ved alle led, så jeg kan tage noget med x og hive ud foran. Og jeg kan også se, at der står 4 foran det her led. Jeg kan se, at 4 går op i minus 56, og ved at 4 går op i 180. Og da det er tilfældet alle steder, jamen, så kan jeg prøve at tage 4 og x og hive det udenfor. Det der står tilbage, det er sådan noget med x i anden minus. Så er det et eller andet med x, og så skal jeg have et tal, der gange med 4 giver 56, og det gør 13. Eller minus 13 gange 4 giver minus 56. Så har jeg x og x, så får jeg x i anden. Og så mangler jeg den sidste her. Og hvis jeg deler 180 i 2, så er jeg 90, så deler den i 2 igen. Så får jeg 45. Så det er det, der skal stå på den sidste plads. Så langt, så godt. Så det her 45, det kan jeg få for eksempel ved at se på 5 gange 9. Og der er et eller andet, der ikke stemmer. Jeg må have regnet forkert heroppe. Sådan der. Fordi 4 gange 3, det er noget med 12. Så det vil have givet 52. Så det skal, der skal stå 14 her i stedet for. Nå, 5 gange 9. Hvis jeg nu tager og ser på x minus 5 og x minus 9 og regner alle ledene sammen, så får jeg x i anden. Så får jeg x minus 9. Minus 9x, minus, eller så har jeg minus 5 gange x, så det er minus 5x, og så plus 45 her. Og de to led her, kan jeg så trække sammen til minus 14x. Og så har vi det udtryk, vi havde fat i herop. Så nu har jeg fået taget den her parentes og splittet op i to dele med det her. Og så har jeg stadigvæk de der 4x foran, jeg lige skal huske. Sådan der. Resultatet, og det er
Den er godt nok tilfreds med. Vi kan lige tage en til og se om vi kommer videre med samme tilgang til det. Her ser det ud til, at der er en faktor 2 på alle ledene, så den kan vi ud foran. Og så vil jeg gerne have, at der står et plus 1 foran x i anden, så jeg trækker faktisk værdien minus 2 ud. Så minus 2, så har jeg x i anden herinde. Så i stedet for minus 14x, så må jeg så få plus 7x. Og så de her 16, når jeg trækker en faktor minus 2 ud, så må det jo så blive til minus 8. Fordi minus 8 gange minus 2, det giver 16. Så har jeg igen et udtryk, jeg kan prøve at gøre noget ved. 8, eller minus 8, det er noget med minus 1 gange 8. Så det her minus kan jeg sætte på den ene eller den anden. Og hvis de to størrelser her skal trækkes fra hinanden, giver 7, så noget med 8, og så minus 1, så får vi 7. Så den størrelse her må være parentesen heroppe faktoriseret, og så minus 2 på. Så har jeg tastet resultatet ind, og så er der bare tjekket resultatet, og så er vi egentlig videre. Så på den måde kan man faktorisere forskellige udtryk og muligvis komme et skridt videre med nogle beregninger. Vi skal også prøve at se lidt nærmere på polynomier, hvordan vi kan lægge dem sammen og trække dem fra hinanden, og det er det, den her opgave går på. Og det vi har her, det er, at vi har først en parentes med minus 4, 6, eller p opløftet i 6, minus 4, p i 4, minus 5, p. Og så det hele, eller parentes slut, minus, og så en ny parentes. Og så noget med 7p i fjerde, minus 7p. Men lad os lige slippe af med parenteserne først. Den første parentes heroppe, der står ikke noget foran, så den kan vi umiddelbart fjerne. Så vi får minus 4p i sjette, minus 4, minus p i fjerde, minus 5p. Og så er der et minus foran den anden parentes, det betyder, at vi skal skifte fortegnene på alt, hvad der er inde i parentesen. Så det bliver minus 7p i fjerde. Og så har vi minus, og minus, det giver plus, så plus 7p. Og så kan vi se, at vi har noget minus p i fjerde og minus 7p i fjerde. Så hvis vi lægger de her to sammen, så får jeg noget med minus 8p i fjerde. Noget med minus 4p i sjette herovre. Og så har vi minus 5p og plus 7p, så det er noget med plus 2p. Så det burde jeg kunne skrive ind på den her måde. Det ser også umiddelbart rigtigt ud. Så og kan jeg køre. Og jeg vil gerne lige øve den der igen. Opgaven er egentlig stort set det samme som før. Igen, vi skal af med parenteserne først. Og minus 4x i 3 plus 2x. Og der står plus foran alle parenteserne, så vi kan egentlig bare fjerne den. X i 4 plus 4x. Så har vi minus 2x i 4 minus 7x i 3. Hvad kan vi sige? X i fjerde indgår kun et sted, så den må blive taget med her. Nej, den var også herovre, så vi har noget med minus 2 og plus 1 x i fjerde, så det må blive minus 1 x i fjerde. Det var de to led her. Hvad har vi med x i tredje? Vi har minus 4, og vi har minus 7, så det må blive noget minus 11 x i tredje. Så har vi 2x plus 4x, og det er noget med plus 6x. Den størrelse her. Det passer også godt. Godt nok. Så vi kan også gange polynomier sammen. Og det er det, vi skal tage fat i her. Der hedder det, at man skal ekspande udtrykket og udvide udtrykket. Og det igen, slippe af med parenteserne. Det vi skal gøre her, det er, at det her 4a, minus 4a, det skal ganges ind på alle pladserne, der står her.
Så vi får noget med minus 4a gange med 3a i fjerde minus 4a gange med minus 6a i anden. Og så er vi minus 4a gange med minus 5a. Sådan der. Fordi så har jeg fået minuserne med, og det hele hænger sammen. Så skal vi have simplificeret de udtryk, der står her. 4 gange 3, det er 12. Noget med minus 12. A gange a i fjerde, det er a i femte. Så minus gange minus, det er plus. Så er vi 4 gange 6, det er 24. Så er vi a gange a i anden. Så vi får noget med a i tredje. Og her der har vi minus gange minus, det giver også plus. Og 4 gange 5, så er vi på 20. Og a gange a, så er vi på a i anden. Så minus 12 a i femte plus 24 a tredje plus 20 a i anden. Og det ser umiddelbart ud til at stemme. Og det er egentlig det samme, vi skal igennem i gang med den her opgave. Der skal vi bare have gange med begge de her størrelser, hvor at tingene kommer til at stemme. Vi kan starte med den her minus p i fjerde. Og så er altså minus 6p i fjerde heroppefra. Så skal vi have gange minus p i anden på. Og så har jeg den her plus 4. Sådan der. Så det var fra det første led her. Og så mangler jeg den her minus 3p. Og det eneste man kan gøre her, det er egentlig bare at holde tungen lige i munden, og så få skrevet tingene op. Og så lige prøve at tjekke ting undervejs. Men det vi er nået frem til nu, det er egentlig at vi skal have gang alle de her ting ud. Og se om vi kan skrive det lidt simplere. Så vi har minus gange minus, det giver plus, og så har vi et 6-tal. Og så er p i fjerde gange p i fjerde, så det er noget med p i 8. Så har vi minus gange minus, det er igen plus. P i fjerde gange p i anden. Det bliver noget med p i 6. Så er p i fjerde gange 4 gange p. Der er et minus foran, så 4p i femte. Så er minus gange minus, igen et plus. Og så har vi p gange p i fjerde. Så det, 3 gange 6 mangler, det er 18. Og så har vi p i femte. Og hvad står vi så tilbage med? Så har vi 3 her. Plus 3. P i tredje. Og så har vi minus 3 gange 4. Så minus 12. P i anden. Og så skal jeg lige se, om der er nogle af de her udtryk, der har samme eksponent eller potens af p. Jeg har 2 med p i femte her. Og der har jeg minus 4 plus 18, så det må blive noget med plus 14 p i femte. Og de to udtryk herovre, det er ellers det samme. Så er det bare et spørgsmål om at taste ind 6 p i 8. Plus i 6. plus 14 p i 5. plus 3 p i 3. minus 12 p i 2. Godt. Så har jeg efterhånden set de her opgavetyper. Det næste det bliver så noget med Pythagoras' teorem, men det venter vi med til senere.